Jeg har en gang glad for at være med her til åbning af Hobro Dyrskue her i 2025. I vores nye landboforening Agilix, der er vi utrolig stolte over, at vi har sådan en kæmpe flok frivillige mennesker, som år efter år hernede i Hobro får det her til at lykkes. Alle jer, jamen, I er jo symbolet på den kultur, hvor land og by mødes. Og selvom vi landmænd tit synes, at der er mange sten på vejen, og der er masser af bureaukrati og regler, jamen så er vi generelt pavestolt over det erhverv, vi har, og det vi går og laver. Jeg har sagt det mange gange før, alle ved det. Vi producerer verdens mest klimavenlige produkter, og vi har et stolt og stærkt landbrugserhverv. Men man bliver også tit træt, når man gang på gang skal høre om, hvor stor en del af Danmark vi opdyrker. Jeg undrer mig over, hvorfor der ikke er nogen, der ligesom vender den og siger, jamen det er fedt, at vi kan producere de bedste fødevarer, vi har det bedste klima til fødevareproduktion. Og tro mig, I kan jo se det selv, se priserne på produkterne. Fødevareproduktion, det bliver også kritisk infrastruktur på lige fod med både energi og vores forsvar. Og det er jo ikke en selvfølgelighed, at det bare bugner med varer nede i Rema 1000 eller i andre supermarkeder. Men sådan en skue i dag, det vidner jo om, at vi er stolte. Og vi står også op i et erhverv, hvor der sker rigtig mange nye ting. Og alle ved det, der ligger jo en politisk aftale. Om vi synes, den er god eller ej, så er der et markant flertal på Christiansborg, der ønsker, at Danmark det skal se anderledes ud. Og jeg kan kun opfordre til, at det skal I og det skal vi se positivt ind i. Og det er sådan, at jeg sidder som formand for den grønne trepart i Limfjorden. Og samtidig, der sidder vi også i det område, både i Limfjorden og Mariager Fjord, hvor vi uden sammenligninger har de allerstørste indsatsbehov. Både her i de 3 delvandoplande, hvor det er Halkær, og det er Jarbæk, og det er Mariager Fjord. Og det er sådan, nu har vi de foreløbige indberetninger. Det er sådan i det her MARS-system, man taster ind i. Der er ikke tastet ret meget ind endnu, men man har leveret det data ind, og vi kan se, at i de 3 vandoplande, som jeg snakker om her, der kan vi på ingen måde nå i mål bare ved udtagning af lavbundsjord og randarealer. Men jeg har bare en opfordring til jer landmænd, det er at gå nu positivt ind i den her dialog. Meld nu alle tænkelige drænede arealer ind til vores udtagningskonsulenter, så minivådområder det også bliver tegnet ind i de her omlægningsplaner. Og nu kan jeg se, nu er der rigtig mange politikere til stede, og en opfordring til dem, det er jo også at hold nu fokus på opgaven, og stil nu krav om, at alle de virkemidler, at de skal tages i brug i de her omlægningsplaner. For jeg kan sige, både der sidder rigtig mange derude, som har en langt større interesse i, at vi bare skal have taget mest muligt areal ud. Og derfor er det jo vigtigt, at vi ikke glemmer de alternative løsninger. Og endnu en gang tak til alle de ildsjæle, der står bag, og tak til udstilleren, og så lad os få en fantastisk dag. Tak for det.